Det skal vi nok huske. Hvad er der sket? Der er indbrud på Vester Allé 2203. Og vi skal faktisk skynde os. Og vi er nødt til at være udklædt, så forbryderne ikke kan se, at vi er fra politiet. Godt. Har alle klædt sig ud? Har I klædt sig ud begge to? Yes. Ja. Har det hele på? Godt. Så kører vi. Så. Vi rykker, dreng. Her kommer du. Kom så. Jeg er snart, vi røver, mand. Nej, kom så. Jeg får til at køre mig. Det er for fejl. Jeg ved nu, hvis de har skyndt mig for nogle laser. Du har sådan en stor shotgun, ikke? Og det er for farligt. Jeg har jo kun bare... Ja. Hallo? For helvede, så kan vi komme på vores hjem, mand. Okay, vi står klar. Ja, mand. For helvede, mand. Kom ikke sådan en lort der af, mand. Så må jeg fandme bare gå med det, til det selv for dig.